Kan du sige telefon? Ja, telefon. Det er rigtigt. Og hue. Hue. Ja, hue. Og Alberte, hvad er det her? Hvad er det? Det er en sut. Ja, det er rigtigt. Du er dygtig. Og har du været i vuggestue i dag? Musi? Ja, vuggestue, det er rigtigt. Og fik den også spise, ja. Ja, Alberte, kunne du tænke dig en rosin? Ja, rosin. Det var mor har til dig. Nej, det var dejligt. Rosiner, ja. Skal du have mere? Ja, mere, det var flot. Så er vi færdige. Ja. Kan du sige færdig? Færdig? Ja, det var godt.